Jeg vil lave en Color of the Rainbow tag. Og ja, første farve det er grøn, hvor jeg har valgt min Dinatico første, som ser sådan her ud. Og ja, i undskyld, hvis jeg kigger derover nogle gange, men derover, som faktisk er rigtig derover, men altså. Det er fordi, der sidder to af mine veninder derhenne. Amalie og Katrine. Og Amalie, hun er der. Hej! Hun er rigtig glad for sig selv. Men hun er rigtig glad for sig selv, når hun er sådan inde i et kamerabillede. Der er Amalie. Ja. Men ja, den er sådan her ud. Ja. Så er der blå. Og der har jeg valgt min der er sådan lidt eller andet. Maybelline New York The Rocket Rhythm Express Mascara. Nu skal jeg lige vente på det her. Den ser sådan her ud. Og ja, som I nok godt ved, så er det den nye mascara, som jeg har fået af Amalie. Den ser sådan her ud resten, og ja, den er bare i farven sort, black. Den er i farven Black Noir, eller sådan. Så er der pink, hvor jeg har valgt min Elf Blush i farven Pink Passion. Og den ser bare sådan her ud. Det ligner den hvid, men den er altså... Ej, man kan næsten ikke se det der elf mere. Det hedder den ser bare sådan her. Altså, man kan sådan bygge den op på, hvad for en farve man gerne vil have, den skal være. Så hvis man gerne vil have den er lidt gennemsigtig, så kan man gøre den det, og hvis man ikke vil det, så kan man gøre det ikke. Så ja. Så er der lilla, hvor jeg har valgt min Girlfriend parfume, Justin Bieber. Og ja, den har jeg valgt fordi den er lilla herinde, og det var en rigtig god parfume, den kan virkelig anbefales. Selvom ikke Justin fan. Den her, den kan Amalie også godt lide, men hun er heller ikke Justin fan. Hun kan bare godt lide en sang. Ja. Så er der sådan orange. Jeg havde ikke noget, der var sådan ordentligt orange, men jeg fandt noget, der var sådan lignende orange. Men det er min Dream Matte Mars fra Maybelline New York, og den er i farven 21 Nude. 021 Nude. Og ja, jeg synes den minder måske lidt om orange, men det var det, jeg sådan helt skulle finde, der var. Og den har sådan en meget skum. Ja. Og den her, det er... Er du træt, Katrine? Så er der hvid, hvor jeg har valgt det her sæt, som jeg har fået af min mor. Og ja, det er bare fordi det er nye ting i går. Men som I nok så er der en Matas Avocado Body Lotion uden parfume til alle hudtyper. Og det her, det var sådan noget, min mor hun kom med. Sådan, først den her, og så de her to i et sæt. Men det er fordi, at jeg kunne ikke vælge mellem de her to ting, så jeg valgte dem begge to. Ja, nej, fordi det er to ting i går. Altså 1 og 2. Men ja, den ser bare sådan her ud, og ja, den er fra deres stribede linje. Så ja, og den har kostet 30 kroner. De andre to, det er noget salve til læberne, hvis de bliver tørre. Så ja, som jeg faktisk har brugt lidt af. Eller hvis man har sår på læberne, så er den her bare god. Så er der den her Lip Active lip balm. Men det er den her. Og den har jeg brugt rigtig meget af. Den var rigtig stor.
Men det er sådan virkelig god, hvis man har tørre læber, eller sådan nogle revner i læberne. Så den her god. Den kan virkelig anbefales. Og hvor den er fra, det står der, jeg kan ikke rigtig udtale, men ja. Den har kostet 33 kroner, tror jeg det var. Så er der brun, hvor jeg har valgt min cover stick, som er sort udenpå, men den er rigtig brun indeni. Faktisk lidt brun til mig, men når man sådan stikker, når man sådan får den ordentligt tørt ud, så er den ikke så brun alligevel. Men det er fra 02, og ja, den er fra Ellersen. Den er der, men sådan hvis man gør det ordentligt ud, så er den fin nok. Okay, så er der en neon farve, og der havde jeg ikke noget make-up, der var i neon, så jeg fandt min Adidas trøje, som er i neon, og den er fra Tyrkiet, så ja, anden er der faktisk ikke om den. Jo, det er en Adidas. Og den er neon cool. Men ja, de har den der farver. Så er der gul, hvor jeg har valgt min kløvervaseline. Jeg har lige købt en ny, fordi den anden den er brugt op. Men ja, der står 2 åbenbart, jeg ved ikke hvorfor. I kan ikke se det. Jeg skal vente på det. Og den har kostet 10 kroner i Kvickly. Så meget hvad de kalder det. Så er der lyseblå. Hvor jeg har valgt den her, fordi den er lyseblå herude. Men ja, det er bare vådservietter, som jeg bruger til at fjerne min makeup på. Og der står uden alkohol og uden parabener og parfume. Og de er rigtig gode, de kan virkelig anbefales, selvom de er partierne, men det lyder lidt sjovt til partierne, men de er rigtig gode. Jeg var sådan lidt, skal jeg købe dem, måske jeg ikke. Så mig og Amalie, vi bestemte os for, dem købte vi, og vi købte begge til en pakke, og de er faktisk rigtig gode. En 20'er koster de, og der er 80 i, og de er bare rigtig gode, så de kan anbefales. Ja, så er der lyserød, hvor jeg har valgt min Eros i, det er strawberry, så det. Strawberry. Og ja, den har jeg egentlig ikke brugt så meget af. Men det er fordi jeg har haft en periode, hvor jeg har rigtig tørre læber, og jeg synes ikke en Eros den hjalp på det. Hvor jeg så brugte den der læbepomade. Men ja. Normalt, jeg tror I alle sammen kender Eros. Så er der lysergrøn, hvor jeg har valgt min anden Eros, som jeg ikke rigtig ved hvad hedder. Honeydew, siger Amalie med. Hun ved bare hvad alt makeup og alt lægeprodukter og alt det hedder det. Ja, godt vi har med. Den har jeg heller ikke brugt så meget af, som sagt. Det er fordi jeg havde den her periode. Men den dufter rigtig. Altså duften den var bedre, da man lige havde købt den. Men ja. Det var mit Color of the Rainbow tag. Jeg håber I kunne lide videoen, selvom den var lidt for lang. Og I må rigtig gerne abonnere min kanal, og I må rigtig gerne like min kanal, og skrive, eller like den her video, og skrive ned i kommentarboksen, hvis I har nogle videoer mere, jeg kunne lave. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej.